God dag, mine damer og herrer, Jesper Dagen her, og velkommen til 5 Tings tirsdag. I dag skal det simpelthen handle om Minecraft Facts, fordi som I ved, så er vi jo ved at bygge Minecraft Prison Server, og så er der bare mange af jer, der godt kan lide Minecraft. Så her er de 5 Minecraft Facts, som du måske kender, eller som du måske ikke kender. Men lad os springe ud i det. Creepers blev faktisk bygget ved en fejltagelse, og det skete faktisk ved, at da de prøvede at skabe grisen i Minecraft, så var der en fejl i deres kodning, som gjorde, at kroppen blev meget smallere eller kortere, og de blev høje i stedet for. Så grisene kom faktisk til at se sådan her ud, og det var faktisk sådan ideen til creepersne blev lavet, de der fucking irriterende ting, grønne lortelamper, der render rundt og springer vores fucking lort i luften. Hele tiden. Som nogle af jer måske ved, så blev hele Danmark bygget i Minecraft, og simpelthen bygget, altså i den rigtige størrelse i Minecraft, blev hele Danmark bygget. Der blev brugt over 4.000 billioner blocks til at bygge hele Danmark. Eddermame mange blocks. Men kort tid efter blev deres server hacket, og hele lortet blev simpelthen sprunget i luften med TNT, og der blev plantet amerikanske flag over det hele. Så ja, jeg ved ikke, måske tror de vi havde olie eller et eller andet invaderet os. Jeg ved det ikke. Frihed. Woo! Der er en kendt Minecraft-youtuber, der faktisk er gået så langt i sin egen flat world i Minecraft, at han faktisk nåede kanten af flat world. Mange troede til at starte med, at det faktisk var uendeligt, men det er det åbenbart ikke. Det tog om 820 timer at gå fra spawnområdet til kanten af hans flat world. 820 timer. Og det gjorde han i en serie, hvor folk kunne følge med i. Han bare gik. Men imens han gjorde det, så indsamlede han samtidig penge til velgørenhed, og det indsamlede han faktisk rigtig mange penge på. Fordi han blev ved med at køre serien sådan, hvis vi indsamler det her vis beløb, så går jeg den her afstand og bla bla bla. Og det har han simpelthen brugt 820 timer på, og nåede det faktisk. Og samlet så har det taget ham over 4 år at gå til verdens ende i Minecraft. 4 år. 820 timer over 4 år. Holy shit. Det er en god tur. Men er det ikke også en meget god måde at gøre det på, hvis man er for doven til at komme ud og gå i virkeligheden, så kan man bare gå en lang tur i Minecraft. Er det ikke en meget god måde at gøre det på? Tænker jeg. Emeralder i Minecraft startede faktisk med at være rubiner. Det blev ændret fra rubiner til emeralder, fordi en af udviklerne faktisk var farveblind, så han kunne ikke kende forskel på redstone ore og på rubin ore, og derfor blev de faktisk nødt til at lave det om til emeral ore. Så det er et sjovt lille fact. Herobrine, personen vi alle elsker og frygte i Minecraft. Er faktisk ikke en del af Minecraft, og har aldrig nogensinde været det. Hvis man tjekker alle filerne igennem fra Minecraft, så findes der faktisk ingen kodning af en person, der skulle ligne Herobrine. Der findes ingen kodning af en person, som skulle opføre sig, ligesom Herobrine skulle, altså hans NPC, det der med at forsvinde og få folk til at teleportere andre steder hen og sådan noget. Der findes ingen kodning i nogen af filerne i Minecraft overhovedet. Herobrine blev faktisk opfundet af en livestreamer, som begyndte at photoshoppe ham ind og lave en slags gyserserie ud af det. Som Mojang synes var så sjov, at de faktisk bare kørte med på spøjen og faktisk begyndte at indblande Herobrine i de forskellige baggrunde og sådan noget, som Mojang lavede, så folk kunne have på sin computer og sådan noget. Der indblandede de faktisk Herobrine, som han sagde ikke er en del af Minecraft. Og der er endda opdaget en historie om, at Herobrine skulle være bror til Notch, der har udviklet Minecraft, at det faktisk skulle være hans døde bror, men det er heller ikke helt sandt, fordi Notch har faktisk aldrig nogensinde haft en bror, så så den passer ikke helt, men altså historien i sig selv er jo meget sjov. Et spøgelse, der render rundt og terroriserer i Minecraft, og folk var bange i lang tid for at gå ned i grotter, fordi de var bange for, at han lige pludselig kom og sådan noget. Det er meget sjovt, men det har faktisk aldrig nogensinde været en del af Minecraft. Og det var simpelthen det for den her 5-dages tirsdag. Jeg håber, I kunne lide den. Den blev ikke så lang, fordi at jeg tænkte, hvad fanden skal man lave 5 ting om, samtidig med, at jeg har en serie, der kører, som hvad jeg synes om. Så det var lidt svært at finde ud af, hvad man nu tænker, Minecraft er noget alkali og sådan noget. Men hvis du har en idé til, hvad de næste 5 ting skal handle om, så skriv noget i kommentaren. I behøver ikke at skrive 5 ting, du synes om et eller andet, bla bla bla, fordi det er ikke den slags video. Men hvis I synes for eksempel de 5 uhyggeligste steder på jorden, eller de 5 et eller andet, bla bla bla, så skriv noget i kommentaren. I skal ikke skrive 5 ting, jeg synes om, fordi jeg har allerede en serie, der hedder, hvad jeg synes om. Så det vil være åndssvagt at sidde og lave. Men de uhyggeligste steder, de sjoveste steder, de dummeste mennesker, et eller andet. Så skriv med i kommentaren, eller så finder jeg bare selv på en til næste tirsdag. Men jeg håber i hvert fald, at I kunne lide videoen. Hvis I kunne lide videoen, så husk at smide et like og punch den in the face. Og subscribe, hvis du godt har gjort det, for chancen for at se, hvad der kommer en ny video. Jeg kan godt mærke, at jeg lige har set Jacksepticeye, fordi det er hans måde at gøre det der punch that like button.
Det skal jeg lade være med at gøre, fordi jeg skal ikke sidde og sige en andens YouTubers outro. Det vil være lidt åndssvagt. Så sorry for det, jeg trækker lige tilbage. Sorry, Jacksepticeye. Jeg har lige set en af dine videoer. Men ja. Men husk at smide like og subscribe. Og så ses vi næste gang. Peace.